Jamen tak for det, og jeg vil også gerne på kommunens vegne sige hjertelig velkommen til Hans Kongelige Højhed, kronprins Frederik. Vi er rigtig glade og stolte over, at de vil besøge også vores kommune her i dag. Jeg synes, det er rigtig fint, at de prioriterer at komme herud og besøge børnene, både som kronprins, men også som en person, som jo er et forbillede inden for det idrætslige område. I fortjener den opmærksomhed, som I får i dag. Men velkommen til. Er I klar? Ja. Jeg spørger lige igen. Er I klar? Ja! Sådan der. Fantastisk. Summotion har aldrig skadet nogen. Så kom ud af din comfort zone og op ned for din dovenskabstron og kron dig selv med selvtiltroen. Af fred med at støtte op med kongekron, fordi du er vigtig for nation. Bliv en del af smuk generation og få lige så meget power som sol. Lad min hånd, min ven, alt bliver godt igen. Mærk dit hjerte grineri på livsenergi. Smuk den op, styrk din krop, byg dig op med fedt. Man kommer udenfor, eller man løber ind i rundt i en stor eller en mindre gymnastiksal. Det er ikke selv sjovt, og det er sjovere, hvis man er flere børn sammen, og specielt hvis man er med sin klasse, med sine klassekammerater. Så er det klart, så er det nemmere at få hinanden med rundt og motivere hinanden. Nu fortsætter I bare, som I altid har gjort, med glæde og masser af kraft i krop og sjæl, ikke? Som du kan gøre. Vil I med ud og vinke derude? Det bliver ret hyggeligt.